noget af det, der virkelig påvirker mig nu, når der bliver efterår og vinter, og der bliver mørkt udenfor, det er simpelthen det der mangel på lys. Og jeg har fundet ud af, at i stedet for at gå og være negativ over det, og tænke, jamen, det er ude af mine hænder, så har jeg faktisk en løsning på det i stedet for. Og det er simpelthen at omgive mig af en masse lækre farver og lave noget, som gør mig glad. Fordi i hverdagen, hvor der er rigtig mange opgaver i det hele taget, så er det vigtigt, at man også laver noget af det, som man synes er hyggeligt. Og noget af det, som giver en noget overskud. Nu når lyset ikke er, som det for eksempel er i dag, der er dejligt solskin. Så derfor er det vigtigt, at jeg laver noget af det, jeg synes, der er skønt. Og noget af det, som giver mig noget overskud i stedet for. Og det er blandt andet at male. For eksempel så er det vigtigt for mig, at der er rigtig meget gang i farverne, nu når der er efterår og vinter. Så jeg ligesom fører noget lys og noget farve og noget spræl ind i hverdagen.